Hej, jeg hedder Janni Morell. Jeg er Key Account Manager hos Københavns Erhvervshus. Jeg vil fortælle dig om, hvordan du omdanner virksomhedspraktik til lønnede timer. Først vil jeg ridse op, hvad en virksomhedspraktik er. En virksomhedspraktik er en midlertidig tilknytning til en arbejdsplads med henblik på at få afklaret kompetencer og jobmål for at bringe den ledige tættere på arbejdsmarkedet. Alle ledige kan komme i virksomhedspraktik. Som virksomhed kræver det, at du udfylder en online-ansøgning. Ansøgningen beskriver, hvilke opgaver og forventninger og hvor mange timer kandidaten skal være i praktikken. Ansøgningen beskriver også, hvilke krav der stilles til kandidaten, før at timerne kan konverteres til lønnede timer. Alle virksomheder kan have en kandidat i praktik. Der er forskellige målgrupper, som kan komme i virksomhedspraktik. For eksempel er der dagpengemodtagere, som kan komme i praktik i op til 4 uger. Formålet med praktikken er, at du og kandidaten kan se hinanden an med henblik på ordinær ansættelse. Hvis der er brug for yderligere opbygning af kompetencer efter praktikken, kan du gå i dialog omkring et løntilskud. Det er dog vigtigt at understrege, at både jer som virksomhed og kandidat skal være berettiget til det. Det kan du selvfølgelig få hjælp til i Københavns Erhvervshus. En anden målgruppe er sygedagpengemodtagere eller aktivitetsparate kontanthjælpsmodtagere. De kan komme i praktik i op til 13 uger. Timeantallet i de 13 ugers praktik kan være aftalt på forhånd, eller der er mulighed for, at man optrapper timeantallet hen over de 13 uger. Når vi taler kombination af praktik og lønnet timer, er der 2 muligheder. Den første mulighed er, at kandidaten starter i ren praktik, og efterhånden som kandidaten mestrer sine opgaver, konverteres praktiktimerne til lønnet timer. Den anden mulighed er, at I på forhånd har aftalt en kombination af praktik og lønnede timer fra starten. Det vigtige er, at du betaler løn for de timer, hvor kandidaten mestrer opgaverne på lige fod med dine andre ansatte. Inden praktikken opstartes, laves der en plan med kandidatens jobcenter om, hvad det er for kompetencer, kandidaten skal opnå i praktikken. Jo grundigere en plan I har lavet, jo nemmere er det at vide, hvornår at praktiktimer kan konverteres til lønnede timer. Det er vigtigt, at der ikke er sammenfald mellem opgaver i praktiktimerne og de lønnede timer. Fordelen for kandidaten er at få en større tilknytning til arbejdsmarkedet og få opbygget nye kompetencer. Og ikke mindst, at de lønnede timer er et supplement til den offentlige ydelse. Fordelen for dig som virksomhed er, at kandidaten via praktiktimerne får opbygget nye kompetencer, og du via de lønnede timer formår at fastholde medarbejderen. På den måde får du en loyal medarbejder, som har lyst til at blive i din virksomhed. I forhold til de ordinære timer er kandidaten sidestillet med dine øvrige ansatte. Det gælder både i forhold til løn, opsigelse og refusion ved eventuel sygdom. Husk, at jobcentret altid skal have at vide, når du konverterer praktiktimer til lønnede timer. Jeg hører tit fra virksomheder, der har haft en kandidat i et kombiforløb, at de ikke har lyst til at undvære hinanden igen. På den måde så fører praktik med lønnede timer ofte til en ordinær ansættelse. Fordelen er jo, at parterne har lært hinanden at kende. De ved, om kemien passer, om kandidaten passer ind i virksomhedskulturen, og ikke mindst så ved virksomheden, hvordan kandidaten går til opgaverne. Tak fordi du så med. Har du yderligere spørgsmål til praktik med lønnede timer, er du velkommen til at ringe eller skrive til Københavns Erhvervshus. Sammen finder vi en løsning.